17. marts 1896. Efter 3 ugers arbejde med 8 mand, fik vi da stemmet for vandet ved møllen i Grejsdalen. Men havde gennembrydningen desuden afstedkommet en del andre fataliteter, som vi endnu ikke er kommet ud over, men som vi regner for intet imod en større sorg, der har ramt familien ved vores kære svigerdatters død på Sankt Josefs Hospitalet i København søndag den 8. marts eftermiddag kl. 4.45. 6. september 1897. Efter at jeg den 16. juli drog til Carlsbad i Bøhmen, hvor jeg drak af det mindre velsmagende vand i 4 uger, 21. oktober 1898. I 5 dage havde vi haft en hård nordøstlig storm, men i dag er det stille vejr igen. Priserne på kornvarer er i den sidste uges tid stigende en del, men jeg antager, at om det endnu kan gå lidt højere, vil det nok engang i løbet af vinteren komme en tilbagegang, om vi end ikke får små kornpriser. 16. november 1899. Vejret har i den senere tid passet godt til årstiden, sådan rigtigt normalt novembervejr. I nat frøs det lidt hvidt, men ellers er det efter årstiden meget mildt. 29. oktober 1900. Oktober måned har bragt mange regndage, som have besværliget markarbejdet, blandt hvilken roeoptagningen er en af de vigtigste. 24. oktober 1901. Siden min sidste optegnelse havde vi haft mest gråvejr, men for årstiden noget over normal varme. Der klages endnu over vandmangel, da noget regn, der er falden af og til, ikke er nået ned i jorden. Peter har også for lidt vand i gården. Han må vande kreaturerne i marken, hvor der også kun er lidt vand. På Søndermarksgården havde vi derimod altid tilstrækkeligt med vand. Med mølleriet går det ret tilfredsstillende at regne med det store kvantum af amerikansk mel. 4. maj 1907. Som i går og i forgårs regner det kun én gang i dag, nemlig fra morgen til aften. 5. maj 1907. I dag var vi for første gang ude at køre i vores ny vogn og kørte en tur til Vellinggård og tilbage. Vi fik i dag meddelelse fra Axel, at de havde lagt dem en søn til, altså nummer 2. 16. oktober. I nat skal dampmøllen gå, efter at natmølleriet har været standset siden maj måned. Det er dog nok kun meningen at male 3 dage ugentlig, så længe vi har mel nok, og afsætningen er i år ikke så stærk som i de foregående år, på grund af de temmelig høje priser på flormel og sigtemel. Derimod er grovt rugmel godt afsættelig. 25. november. I eftermiddag arriverede vi her til Vejle, hvor det triste syn af dampmøllens brandtomt frembød sig for os. Murene lå endnu omtrent i deres fulde højde, og det ryger og brænder endnu stadig i tømmerværket under kornbeholderne. 30. oktober 1908. Det milde og stille vejr, der har hersket hele efteråret, er efter et par dages regn for 8 dage siden atter indtrådt, og regnen, der kom, forslog kun lidt. På gården blev vi færdige med roerne i mandags. Stubmarkerne er pløjet 2 gange, undtagen hvor der skal gødes. Dræningen, der var i uorden flere steder, er blevet grundigt efterset, og dertil har vejret været heldigt. Af rodfrugter fik vi ca. 200 læs. 6. november 1909. Indeværende efterår udmærker sig ved megen vindstille, så vindmøllerne beklager sig derover. Imidlertid har de fleste vindmøller nu anlagt motorer,
mestendels petroleums, som hjælpekraft. I dag rejste Hans og hustru til København og blive borte til midt i ugen. Det er løvfaldstid nu, og snart står skoven berøvet den sommerprydelse med sine bare grene. Dagene er korte og blive kortere for hver dag. 1. maj 1913. I går, den 30. april, var det altså et år siden, vi begravede Erik på kirkegården. Hans livsbane blev ikke lang. Opgaven eller det vigtigste formål for vores vandring gennem jordelivet alene, at nyde livet, der har Erik vist nok fået sin part. 19. juni 1913. Turen til Carlsbad varede i 19 dage, og var jeg her hjemme igen den 5. juni. Jeg er glad ved at have gjort turen og levet på de gamle kendte steder. Men alligevel var jeg glad ved at være hjemme i min rolige tilværelse. Min søsters tante Schmidt døde jo den 8. juni, 3 dage efter min hjemkomst, og fik jeg ikke talt med hende noget, jeg kunne forstå. Vi havde dog i forvejen talt meget om både liv og om død, så at vi forstod hinanden tilstrækkeligt. Livets ophør kommer for vi alle, og begynde da på evigheden det store mørke tavse rum, hvorfra ingen kommer tilbage.